Så er vi så hårdt. Så er vi i gang med vores tredje del af Skyrim her. Og vi skal åbenbart snakke med en eller anden fidus. Så vi må lige se, hvor han er henne. Om han stadig er der, hvor vi skal være, eller om vi skal... helt andet sted. Okay. Ja. Se noget her. Okay. Det vil sige, at vi skal altså et rimelig godt stykke fra der, hvor vi er. Ja, vi er jo heroppe i Winehall, tror jeg den hedder. Næh, jo, det hedder den, jo. Så der skal vi i den grad et pænt stykke. Og okay, vi skal så forbi bjerget her. Det vil sige, at vi kan muligvis komme udenom. Ned forbi Goldun Rock. Så det må vi jo gøre jo. Has been talk amongst the gods. Sorry. You are Dragonborn. With such thank a thing, surely thank that's you, not sir. Possible. Thank you. Men det lød som om, at der åbenbart var en eller anden drage i nærheden. Så kan jeg vide, om vi skal slå den igen. Men det finder vi jo bare ud af. You look tired, friend. The I know I'm tired, but need to move on. Oh. Got some good pieces out here if you're looking. I don't claim to be the best blacksmith in Whiterun. You're plenty. I'd say we're prosperous enough. Most folk don't go hungry if they're willing to work hard. The city's ruled by the Jarl up in Dragon's Reach. That's the fortress there, up on the tall hill. But you're probably more interested in your Vasker, Mead Hall of the Companions. Their deeds of war and valor are legendary. Okay. Ja. Don't forget men to check det har jeg ikke tid til endnu at snakke med Hardavidus kompasset der. Eller hvad han er for en. Jeg har noget helt andet og noget vigtigere, jeg skal ordne. Så bare hold vagt. Ja, vi vil altså holde vores øjne og ører åbne. Ja. Men ja, den trykkede altså. Nu skal vi lige se, hvilken vej vi skal, fordi vi er jo op imod en drage herovre i det her område herovre. Eller var det herovre? Nej, undskyld, det var derovre. Det var jo egentlig meget spændende egentlig. Selvom den fik os første gang.
Og vi kigger lige på mappen en gang til. For at være helt sikker. Okay. Det vil sige, vi skal så faktisk den vej der. Udenom. Ja. Så det vil nok være en god idé at løbe en lille tur. men jeg tager ikke rigtig hesten, men vi skal forbi det der kæmpe bjerg derovre. Og ja, den første gang vi kommer, så blev jo fængslet og alt det der. Der vidste ikke så meget om det, men efterhånden, der har vi så fundet ud af, hvad vi så kan. Vi kan jo i hvert fald slås, fandt vi ud af, og vi og der var faktisk flere ting, vi kunne. Som vi ikke rigtig kunne i starten. I starten så slås vi sådan med ham her. Jeg tror lige, vi må have sværd, hvis der nu kommer nogle ulve. Og det gør der som nok. Der er også med dig, lille ven. Må jeg tage dig? Tak skal du have. Der kan vi så se, der er så en el. Der må åbenbart en... Au, for den der mødte vi så en ulv. Der blev lige en lille smule skrækket og raps og gør væsen, mand. Hiu! Hold da ferie. Der fik vi lige en lille kulvelule kysning der. Nå, ja, pyt med det. Sådan skal det jo bare være. Vi skal også have lov til at angribe. En lille smule. Ja, smut! Forpulet vampyr. Jeg undskylder, jeg siger det, men det... De var altså rimelig lede. Au! Der fik man da godt nok gennemtæv. Hvor bliver ham den anden af? Han er der. Men altså... Det der tøj, det har jeg ikke lyst til. Jeg er sgu glad og tilfreds med det her sådan svagt tøj, som man har. Okay. Ha, det fik du ikke noget ud af, Ul. Ser ud til, skal vi den vej, eller skal vi hele vejen rundt om? Ja, det var rigtigt, vi skal jo hele vejen rundt om. Hvad er det for en bro? Hvad er det? Der er også med dig, lille rev. Lille Mikkel Rev, kan vi kalde ham.
Der blev det godt nok spidet. Men det er utroligt, de går til angreb, men de er jo... Sådan er spillet jo. Nu skal jeg lige se. Nu må jeg lige flytte jer, venner. Det er dit. Hvad er det for en bromonstro? Det menes jeg ikke at have set før. Jeg kan i hvert fald ikke huske det. Hvis jeg skal være ærlig. Det ser ud som om den går ind gennem den der. Derovre. Vi skal i hvert fald hele vejen udenom. Okay. Hold it. Oh. This here's a toll road, see? You're gonna have to hand over, say, 200 gold if you want to use our road. 200 gold? You go. Now get out of here, you goat licker, before I decide the toll's going up. Don't call me on that. Did not kill you. Jeg kan ikke huske noget, hvad? Jo, det kan man godt. Wood door. Og ved du hvad? Jeg er fuldstændig ligeglad med dig. Ja, og så kan vi se, så begynder det sgu at regne. Det er typisk nogle vogtere, kan vi vel kalde dem. At de skal altid være ude efter en og ens penge og... Så videre, så videre. Den susen kommer vi derop. Det må vi jo finde ud af. Vi skal nok kunne blive prison igen. Åbenbart. Det var ikke lige det, der var meningen. Ja, det må vi jo så gøre, jo. Hold da op. Det var bra. Skål på det. Hold da op. Man må sige, de går virkelig tænde, de der lyn der. Eller buller og brag der også. Jeg har altså lidt på fornemmeren, der er... Øj, der var sgu en nederkok der. For helvede! Du var altså i vejen, lille herre edderkops. Ja, det var så altså ikke lige meningen at bruge den. Det var en... Dum fejl, det der. Det var meningen, jeg skulle trykke firkant, men men pyt nu med det. Stop right there. You What do you want? The bounty on your head in East Marsh. You pay me, and I see that your name is cleared. Oh yeah. It's nothing. It's nothing. It's the best weapon, you idiot. Son of a... You won't leave Skyrim alive.
Dead or alive, you come with me, man. Bye, asshole. Prøv aldrig det der mod mig igen. Den har vi allerede forvejet. Så vi lader ham slippe. Med skjoldet i behold. Ja. Men lad os tage en fjerde video alligevel. Nu hvor der ikke lige sket så meget der. Men det må vi jo så lave jo. Videoerne bliver opdateret, eller uploadet hedder det jo, efterhånden. Her de sidste par gange har vi jo haft lidt... Eller har jeg haft lidt travlt med nogle ting, så... Sådan er det jo. Men lad os lave en fjerde video, mens vi... Hvad det hedder sådan noget? Mens vi skuer ud over skoven her.